På dansk. Okay. Var det her den nemmeste aften, du har haft som FC Nordsjællands cheftræner? Og jeg vil være så ked af at sige, at der er nogle lette aftener, fordi det synes jeg godt nok aldrig, der er, og der er jo gang i en kamp på alle mulige måder, om det så er taktisk eller mandskabsplejemæssigt, eller hvad det er, så er der altid noget at se til, så der er ikke noget i den her verden, der er nemt, men det efterspørger jeg heller ikke, eller det efterspørger vi som spillere heller ikke, men vi synes, det var sjovt i dag. Ja, fordi hvad bliver det for en kamp? Den bliver måske alligevel lidt... Der er jo meget stor forskel på, i hvert fald på resultatsiden, ikke? Jo, jeg synes jo, den er speciel, fordi jeg synes, de viser i perioder, at de jo faktisk er et rigtig godt fodboldhold og har nogle rigtig dygtige spillere. Så scorer vi selvfølgelig også på nogle rigtig gunstige tidspunkter, der gør, at vi tager luften ud af ballonen. Og de selvfølgelig taber pusten lidt, og det gør, at vi får det overtag, vi skal bruge, og også gør, at de selvfølgelig får svært ved at komme tilbage i kampen. Men jeg vil ikke sige, at den lå på vippen, for det gjorde den ikke på noget tidspunkt i kampen, men jeg synes, de viste, at de var et dygtigt hold til tider. Så derfor er jeg forholdsvis tilfreds med, at vi så scorer på de afgørende tidspunkter, vi gør. Hvordan ser du det? Извинявай. Undskyld. Попитаха дали това е една от най-лесните вечери в европейския футбол за FC Nordsjælland. Да, резултата показва, че сме били доминирани, но така не е толкова лесно, колкото резултата показва. Те показаха, че могат да покажат зъби и веднага след като направиха 1-1, матча беше на кантар, но след това използвахме нашите възможности и виждате, че резултата показва. Ser du det her som dit hold, der ligesom performer rigtig, rigtig godt, eller ser du det som en modstander, der ligesom også til sidst giver op? Jamen, det kommer jo af noget jo. Forstået på den måde, at der skal en god indsats til at få et hold til ligesom at miste boosten, som de måske gør lidt til sidst, eller det gør de jo måske til sidst. Men det er selvfølgelig også, fordi vi gør det rigtig, rigtig godt, og vi kan holde tempo. I de perioder, hvor vi er gode, synes jeg, vi er rigtig, rigtig gode. Og kan komme udenom dem og rundt om dem og skabe de chancer, der skal til. Så jeg synes, vi spiller på et rigtig, rigtig højt niveau, som selvfølgelig gør, at de jo mister troen på, at det kan lade sig gøre, når stillingen undervejs i kampen er, som den er. Det vil være forkert at sige anderledes, så det tror jeg heller ikke, man vil kunne føre ind der ret mange hold. Мислите ли, че резултатът е такъв, защото вие бяхте добри или защото съперника не можеше да се справи с терена и с нашата игра? Това е микс от всичко, значи от терена и от начина, по който ние играхме, но пак се повтарям, че имахме нашите шансове, оползотворихме ги и накрая резултата говори само по себе си. Johannes, I giver Ludogorets det største nederlag i europæisk fodbold. Hvad er ligesom reaktionen på det som FC Nordsjælland? Det var jeg ikke klar over overhovedet, så det fylder ikke så meget, men jeg tror også, det er vores største sejr på hjemmebane i et gruppespil her i Farum. Så det fylder noget mere, at det er den måde, vi starter vores europæiske kampagne på hjemmebane på. Det synes jeg er stærkt, og udover det her resultat har vi leveret også 2 gode hjemmekampe i kvalifikationen hertil. Så jeg synes, det siger noget om den kvalitet, der er i de her drenge, og de elsker at folde sig ud, og de elsker at kunne få lov til at spille, og det er egentlig mit job som træner, og dosere det bedst muligt at få sat de friskeste på banen til de opgaver, der venter os. Men jeg synes, det er en stor aften for os, fordi det er jo selvfølgelig et kæmpe resultat, det her. Ja, fordi hvor vigtigt er det ovenpå den nedadgående kurve, vi ligesom har haft som hold i den hjemlige liga? Ja, vi har hele tiden gået med den følelse, at vi synes jo lige, det har været lidt mere stolpe ud end stolpe ind, for nu at bruge et rigtig klassisk fodboldudtryk. Og lige de sidste ting, der har manglet for, at vi har kunne score de mål, der skal til, og det er jo det, vi har med os i dag. Altså, hvor vi lige får det både held og dygtighed i nogle afgørende situationer. Det er jo nogle gange som fodboldhold, så slider man lidt med at få det, og nogle gange så kommer det lidt mere naturligt, men vi synes jo egentlig, at vores præstationer har også været opadgående her det sidste stykke tid. Så forhåbentlig en naturlig konsekvens af det, og så er det vores opgave at køre videre i det spor her. Знаехте ли, че сте нанесли на Лудогорец най-голямата загуба в европейските турнири? Не го знаех, но знаем, че резултатът беше голям и имахме такова усещане.
Както казах преди, ние винаги се опитваме да вкарваме много голове, но тази вечер ни се получи. Упражняваме се, правиме нещата по нашия начин и винаги е добре с нашата публика, като е зад гърба ни, че нещата се получават. Johannes, du havde sagt på forhånd, at det ikke ville være helt håbløst med Burgard-resultat. Det var det jo ikke nærheden af. Men hvordan ser du gruppen nu her efter den her sejr? Ja, altså igen med stor respekt for det hold, vi lige har mødt, for jeg synes jo faktisk også i perioder, de viser, at de har nogle rigtig dygtige spillere. Så derfor var vi også på forhånd sådan afklaret med, at det nok ville blive en svær kamp, så derfor er jeg jo selvfølgelig rigtig, rigtig glad for, at det er gået, som det gik her til aften, og vigtigt for os at komme på tavlen i gruppen. Vi ved godt, og det tror jeg egentlig stadig vil være billedet, at det vil blive en kamp mellem os og Ludogorets om at kunne komme videre formentlig sammen med Fenerbahce. Det tror jeg ikke ændrer sig bare på baggrund af kampens resultat, men det er selvfølgelig det er jo ikke til at være i tvivl over, at det gør, at vi står ganske udmærket i gruppen, men igen, om vi havde spillet uafgjort eller vundet den her, så havde jeg sagt det samme, og det er, at vi har spillet 2 kampe ud af 6, og der er stadig 4, hvor der kan ske rigtig, rigtig meget, og det er vi indstillet på, men i dag havde jeg ikke sådan uafgjort, som kampen den forløb. Преди матча споменахте, че щяхте да бъдете доволен на Реми. Вие победихте с голям резултат. Какви са вашите мисли за това? Да, правилно е, но нашата тактика е, че ние с Лудогорец ще се конкурираме за второто место в групата, а Фенербахче очакваме да спечелят заради факта, че са по-голям отбор и имат по-голями финансови възможности. Заради това важно беше, че победихме днес, но това беше само втория матч от групата, остават ни още 4 и продължаваме напред. Johannes, der var lige godt 4.000 på stadion i dag. Er du sådan ærgerlig over, at der ikke var flere, der var mødt op til at se sådan en stor præstation? Jamen, der er ikke nogen tvivl om, og det er jo tilbagevendende spørgsmål. Og vi drømmer selvfølgelig om, at der kunne sidde 20.000 herude. Skulle vi selvfølgelig nok lige have udvidet tribunerne lidt, for at det kunne lade sig gøre. Men det drømmer alle hold jo om. Men som alting i den her tid, og det gælder også vores fodboldhold, så er vi under udvikling og tager nogle skridt lige nu. Vil jeg sige i den rigtige retning, og det håber jeg, der er ret mange i klubben, der også synes. Og ting tager tid, og ting skal udvikles, og heldigvis så kommer der 4.000, og vi har jo også haft endnu flere til nogle af de andre kampe, så det er en opadgående kurve, vi håber på, at den kan fortsætte, men ting tager tid, men jeg er ikke til kun i tvivl om, at på sigt, hvis vi kan blive ved med at holde det momentum, vi har, og vi kan blive ved med at give vores fans nogle gode oplevelser herude på stadion, så vil det være et spørgsmål om tid, før der kommer flere mennesker. Så jeg vil hellere, som jeg har sagt før, være glad for, at der kommer dem, som kommer, og vi kan underholde dem, og forhåbentlig så spreder det sig. Og så vil de, når de går på arbejde i morgen, sige, at det var en fed oplevelse at være i Farum her til aften, og så kan det være, at der er 2 flere, der kommer på stadion til næste gang, vi spiller. Капацитета на вашия стадион е 10 000, но днес бяха само 4 000, когато видяха победата ви. Разочаровани сте, че нямаше повече хора на трибуните. Това е каквото е, фактите са такива, това е проблем, който сме виждали в предишните мачове, но ако продължаваме да играем по такъв начин, съм сигурен, че ще привлечем повече зрители и повече емоции на стадиона. Okay, thank you everybody. Thank you, Johannes. Så for det. Tillykke.